Mandag præsenterede regeringen sin skattereform, der vil koste 6,75 milliarder kroner. Og det er jo altså mere end de 5 milliarder, der oprindeligt blev nævnt i regeringsgrundlaget. Alle 3,3 millioner danskere, som er i arbejde, har et beskæftigelsesfradrag. I dag er det 10,65%. Det vil regeringen nu forhøje til 12,75%. Og derudover vil regeringen også hæve det ekstra beskæftigelsesfradrag til enlige forsørgere. Den nuværende topskat er på 15%, og den betales af alle, der tjener mere end 618.400 kroner om året. Nu deles den op i 3. En mellem, en top og en top-topskat. Top-topskatten er en ekstra skat på 5%, der skal betales af dem, der tjener over 2,5 million kroner årligt. Det drejer sig måske om 8.000 mennesker. Forventningen er, at reformen vil øge arbejdsudbuddet med omkring 5.000 årsværk. Spørgsmålet er det tid til skattelettelse? Janne Jørgensen, i det øjeblik, at man oversætter de her tal, og det bliver den virkelige verden, hvilken forskel vil det gøre, og for hvem? Jamen, det vil gøre en forskel for alle, der er i arbejde. Det er 3,3 millioner danskere, hverken mere eller mindre, som får skattelettelser, så det er ret mange. En beregning, Helle Andreasen, den viser, at du, hvis du er en gennemsnitlig social- og sundhedsassistent, vil få sådan en retning af 155 kroner mere om måneden. Hvilken forskel vil det gøre for dig? Det vil ikke gøre nogen forskel. Jeg har brug for nogle bedre arbejdsvilkår. Jeg har brug for noget mere velfærd. Der skal skydes penge i velfærden. Så jeg siger nej til skattelettelser. Jamen, det er jo ikke enten eller. Altså, jeg kunne måske forstå det, hvis det var sådan, at vi sagde, nu skal vi ud og skære i velfærden for at få råd til skattelettelser. Men sådan forholder det sig ikke. Vi laver både skattelettelser og velfærdsstigninger. Vi sætter 32 milliarder kroner af til øget velfærd. Så bruger vi 6,75 på nogle skattelettelser ud af det kæmpe store råderum, som der jo heldigvis er, fordi vi har en sund økonomi. 32 milliarder, det er peanuts på mit område i velfærden. Det er ikke nok til, at jeg kan få nogle bedre arbejdsvilkår. Der har lige været Operation X, nødråb fra kommunen. Det er kommuner, der sparer. Vi går på kompromis hver dag, vi går på arbejde. Jeg skal vælge, okay, vil jeg egentlig blive de 5 minutter ekstra hos fru Olsen og yde det, jeg er trænet til og uddannet til, for hun har det godt? Eller skal jeg egentlig bare korte af og gå videre, fordi vi er presset på tid, vi er presset på kollegaer? Men de 32 milliarder kroner gør jo, at den offentlige sektor får en historisk stor størrelse. Jeg er helt med på, at der er udfordringer ude i kommunerne. Jeg sidder selv i en kommunalbestyrelse på Frederiksberg. Der er et pres for mere velfærd, men vi sætter flere penge af til mere velfærd. Og de skattelettelser, vi laver, det handler jo også om, at vi skal have folk til at arbejde mere, sådan så du kan få flere kolleger, fordi vi øger det, der hedder arbejdsudbud. Og når man sammenligner tallene her, jeg er godt klar over det her, det er taknemmeligt 32 milliarder på den ene side til mere velfærd, og de her så 6-7 milliarder på den anden side til de her skattelettelser, Janne Jørgensen. Så kunne man jo sige, hvis I alligevel ikke kan finde mere end 6-7 milliarder, hvis det alligevel bliver til for nogle grupper så små beløb, andre skal jeg hilse at sige, får jo så mere ud af det, så kunne man sige, hvorfor overhovedet lave dem? Hvorfor overhovedet åbne for denne her diskussion, når det for så mange mennesker vil gøre så negligerbar en forskel? Jamen, det handler om to ting. Altså, det handler om at få flere mennesker til at arbejde mere. Det er det ene. Og det andet, det handler også om simpel retfærdighed. At det skal kunne betale sig at arbejde. Det skal kunne betale sig at stå op om morgenen, være en rollemodel for sine børn osv. Og der vil vi gerne sige, at det store økonomiske råderum, vi har, der reserverer vi en lille smule til skattelettelser. Det forstår jeg faktisk ikke, at man kan have så ondt af. Det går meget ondt. Fordi der er ikke nogen, der har lyst til at arbejde 37 timer i et mega dårligt arbejdsmiljø. Når det er så presset, så vil man jo ikke arbejde. Det er heldigvis. Man har brug for os at gå hjem og lægge det væk. Der er så mange, der har stress på arbejdspladserne. Det kører altså ikke i kommunerne. Jeg har et barn i en daginstitution. Jeg skal jo også tænke, nej, skal jeg egentlig være på fuldtid? Og frygte lidt, mit barn sidder der med 2 pædagoger, som skal passe 50 børn. Det hænger ikke sammen. Vores velfærdssystem, det er brudt sammen. Når du sidder og træffer de beslutninger, Andreas, du siger, skal jeg gå på deltid, eller hvad skal jeg gøre, hvordan skal jeg indrette, hvornår skal jeg have fri, osv. Den type beslutninger, når du sidder derhjemme ved middagsbordet og siger, hvad skal jeg gøre af hensyn til mine børn, hvor meget fylder de sammenlignet med de der, så lad os sige, 155? De fylder ekstremt meget. Skal jeg gå ned i løn og gå ned og arbejde mindre tid, eller skal jeg egentlig sådan, for jeg har ikke en høj løn i forvejen, så jeg skal jo gå på kompromis med nogle penge, jeg skal bruge hver dag, og det hele skal hænge sammen. Der er regninger, der er husleje, der er benzin, der er det hele. Så det er jo noget, jeg også skal aftale med min mand. Men kunne man ikke sige, at vi har også en forpligtelse. Vi har en stat her, der passer på os, hvor vi er meget unge, som hjælper os på alle mulige måder igennem vores tilværelse. Det er din og min forbandede pligt at sige, selvfølgelig skal vi bidrage tilbage til det fællesskab. Også for i virkeligheden at hjælpe dem, der har mere brug for hjælp, end du og jeg har. Som har mere brug for, at staten er der til for. Naturligvis,
Og jeg er faktisk også lidt ærgerlig over retorikken i forhold til at stemple ud, fordi jeg mener egentlig, at jeg er stemplet ret meget ind. Jeg er jo stemplet helt vildt meget ind, både i mit eget liv, og har taget et enormt ansvar. Alle, der er gået hjemme med 4 børn eller mindre end det, ved godt, at det er jo ikke en loppechance. Så jeg er stemplet ind samtidig med, at jeg har arbejdet hele vejen. Og så skal vi heller ikke tage fejl af, at sådan en som mig, i de år, hvor jeg gik hjemme med mine børn, var jeg jo en enorm ressource i mit lokalsamfund. Jeg var jo den, som inviterede til julehygge, og som hjalp mine naboer i stallen vitterligt hver morgen, fordi det var ret fedt. Og der er jo virkelig mange måder at bidrage på, og jeg bliver også nødt til at opponere imod den her præmis om, at den eneste måde, vi kan bidrage til vores højt besungne velfærdssamfund, det er med skattekroner. Der er jo helt vildt mange forskellige måder at yde bidrag på.